Jo, det her går ud til 3T. I ved hvem I er. Hør nu her. Jamen kære 3T, hjertelig tillykke med hurene. Tak, de klæder jer i lige måde. Tak, I fortjener den, vi fortjener den. Velkommen i selskabet, vi samles igen. Og så tillykke med karaktererne, ikke os. Et snit på 9 mundtlig, det slår boss. Et snit på 7-2 i skriftlig. Damn, der var I ærtermændene. Wow, tag den tredje S, man. Yeah, jeg er sgu stolt af jer. For fanden, jeg bilder mig ind, jeg har lidt ære i det. Men det er jer, der har kæmpet, I gjorde det rigtigt. Så det var sgu godt at se alt det, I har gjort, det kan I tro, jeg ved. Som lærer, jeg har prøvet at sætte mennesket først. Ikke læven, ikke læren, men hjertet tørst. Det jeg sætter pris på i det job, jeg har, det er relation, da jeg bliver klar. Og jeg har i den grad elsket den vej, elsket at danne relation med jer. Helt ærligt, no lie. Jeg har set jer alle prøvet at forstå, og jeg har vist jer mig ikke noget show. Det er også første gang, jeg har så mange her. Elever på besøg, det første gang, jeg svær. Det blev lidt akavet der, men det første gang, en hel klasse er nær. Det er dejligt, det kan jeg lide. Jeg tror, det er rekord. Hvor mange kunne vi blive? I dagens anledning vil jeg dele noget sårbart. Noget jeg sagde, da fremtiden var hård start. Da jeg snakkede med min eks, som flyttede planer og liv, sagde jeg bliver et år mere, det er mit perspektiv. For det var vigtigt for mig at se jer blive student. Og det var faktisk ikke nemt, det var blandt de tunge emner. Jeg frygtede reaktionen, og ja, resultatet kender I jo. Men jeg vil se jer nå målet, og det gjorde I, bro. Så tillykke 3T, I gjorde det, I ved. Det var ægte, det var stærkt, og det var alt, hvad der se.